Velkommen! Fornøjelse. Tillykke med partnerjubilæum. Stort, stort, stort. Tak til alle, der skriver tillykke med partnerjubilæet, Munchan. Hvis jeg skal være ærlig, det er ikke noget, der betyder for mig. Det betyder ikke en skid for mig. Men tak for det. Tak for det, drengen. Jeg ved ikke helt, men med al respekt, drengen, men det er jo ikke noget, man fejrer. Kan I følge mig? Det er... Nej, det er jo ikke at være arrogant, drengen, men det er jo ikke noget, man fejrer. Betyder ikke en skid? Jamen, bro, okay. Tillykke til... Okay, så basically det betyder, drengen, det er, at for 4 år siden blev jeg Twitch-partner. Okay? Og ærligt, det, jeg var jo glad dengang, og jeg er stadigvæk glad nu, men det er jo ikke noget, det er jo ligesom, det er ligesom at fejre, der er jo heller ikke noget at fejre månedsdag med sin kæreste, kan I følge mig? Jeg ved ikke, om det giver mening, chat, men jeg fejrer heller ikke månedsdag med min kæreste, type beat, det er sådan lidt det samme, jeg føler. Så du på mil, let's go, bro, let's go. Du skylder hele dit liv til Twitch, gamle, det gør jeg, true. Jeg skylder hele mit liv til mine viewers. Sønder, hvornår holder du den viewerfest, du lovede for nogle år siden? Papa Smurf tager vi 30 måneder. Det kommer jeg snart til, bro. Jeg er i gang med at planlægge noget. En viewerfest. Men spørgsmålet er, hvor mange af jer, der sidder ude i chatten lige nu, dreng, ind i chatten, hvis I vil pull op til en viewerfest? Altså. Der er faktisk mange. Men der er et spørgsmål, som man bliver nødt til at stille, chat, okay? Det er det vigtigste spørgsmål, okay? Hvad gør man med damer? Hvad gør vi? Oprigtigt. Du kommer med take-hacken, men ren pølsefest er faktisk sjovere end normal fest, lige indtil ens venner bliver så liderlige, at de bliver nødt til at have nogle piger. Kan I følge mig? Og det er ikke engang løgn, bro. Warm, fuld drengewarm, er altid hjernedødt goated, men så lige pludselig så er der nogle drenge, der sådan der... hvor er der nogle piger? Kan du følge mig? Og jeg er sådan... Bro, vi hygger. Hvorfor skal vi videre? Kan du følge mig? Du er så klam for det ord. Okay, chat, hvad kalder I opvarmningen? Lad mig høre, hvad kalder I opvarmningen i jeres vennegrupper? Vi kalder det warm. Der er nogen, der kalder det forfest. Pre synes jeg er klam. Fordi pre, det minder mig for meget om pre på en klub. Kan I følge mig? Sådan, hvor skal du hen? Der er pre på en eller anden klub. Det lyder whack. Pre-floor? What? Forfest er ikke det eneste rigtige, dreng. Hvis du er typen, der siger forfest, så ved jeg, at dit hverdagsjob, det er at køre traktor. Okay? Der er ikke nogen, der ikke kører traktor, der siger forfest. Okay? Hvad vil du helst? Snæve kæse eller spise 10 kilo lort? Hvad mener du? What? Take den allersidste del af en sunlolly, hvor det er lidt iset, men også lidt sovset, er den bedste del. Altså, hvis Speed sagde, om du ville være venner med ham i stedet for Kisi, havde du så sagt ja? Nej, det havde jeg fandme ikke, bror. Ollie har min bror, Speed har der bare en af random, som jeg lige har mødt. Ollie har jeg kendt siden dag 1, så selvfølgelig stay as true til. God mand, meget det der young sønner i dag. Jeg føler faktisk, jeg ser lidt ung ud i dag, chat. Er det et dårligt take? Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg ser lidt ung ud i dag. Men det tror jeg godt, actually. Bro, lige en på 12. Jamen, det er lækkert, chat. Det er lækkert. Jeg kan godt lide det, Tillykke med partnerjubilæet, nu. Ærligt ikke, drenge. Tænk lige over, at jeg for 4 år siden blev partner. Jeg tror, det er 4 år siden. Enten er det 4 eller 3, chat. Jeg kan ikke engang huske det. Jeg er trimme sikker på, at det er 4. Er det da ikke gay, men sønner, du ser faktisk godt ud. Tak for det, bror. Jeg ser dig. Lad mig lige se top all. Lad mig lige se, er der nogle clips for 4 år siden? Der er noget for 3 år siden. Der er det her. Overvej lige, bro. Legit. Det er 4 år siden. Jeg er rimelig sikker på, at det er 4 år siden, ja. Hvad er det der for nogle bukser, jeg er på det? Jeg er rimelig sikker på, at det her var joggingbukser, som jeg klippede. Men holy shit, bro. Men det der, bro. Er det seriøst 3 år siden? Det her er 4 år siden. Ja, nå, det er det der klip. Det er brutalt. 3 år? Hvorfor kan jeg ikke finde noget 4 år siden? Ej, det var der, hvor jeg spiste min egen sok på streamen. Kæft, mand. Bring back garnet. Jamen, garnet skal tilbage. Jeg er meget enig. Happy glowdown anniversary. Ja, f*** dig, mor. Damn. 3 år siden. Hvad er det oprigtigt, jeg har i baggrunden med det her? Chat! Ah, jeg har ikke noget gardin! Så jeg har stablet pap, Red Bull og et håndklæde op i gardinet for at få godt lys på min stream. Og alligevel ligner det noget fra 1900. Hvad så? Hvad skal? Hvad er der? Det ved jeg ikke lige helt. Okay. Jeg var virkelig glad. Dejligt, Sofie. Så vil jeg bare lige kigge på dig. Dejligt. Du kan hoppe ind på twitch.tv slash søndergårdlund sammen med resten. Nej. Ej, det var en virkelig dejlig dag i dag. Ja, det er klart, når du laver noget. Det har jeg jo sagt til dig hver dag. Hvis du laver noget, så er dagen faktisk sjovere. Ej, hvorfor er du så negativ nu? Fordi, altså selvfølgelig er dagen god, når du laver noget. Hvorfor skal du gøre det negativt? Du gør det ikke negativt? Jo. Jeg siger bare, at jeg har det bedste mindset af os to. Men hvor det der? Ja, jeg sad og ser gamle clips, fordi det er 4 år siden, jeg blev partner. Ej, er det det? Ja. Tillykke, skal
Hun lyder så smuk, at jeg er gamer, de udtræder. Tak. Det er hun lyder så smuk og crazy, by the way. Hver gang jeg ser dig, minder det mig om, at jeg har håb for mit liv. Tak fordi du er, som du er, og dit smil gør alle glade. Tak, sønner, for dit arbejde. Du har ramt hele Danmark folks hjerte. Ej, kom nu! Jeg ser det, bro. God, man. God besked til det her, ikke? W-glazing. Ægte, hvem er du partner med, Sønderberg? Twitch? Altså, faktisk er jeg mere partner med Twitch, end jeg er med Sofie. Fordi vi har ikke nogen skriftlig kontrakt på vores forhold. Det har jeg med Twitch. Men vi er kærester. Det er vi, ja. Her til ikke hader, når folk taler babysprog, når de er glade. Det kan jeg ikke. Det tror jeg ikke er det bedste at sige til hende, chatten. 5 versus 100 kroners gardin. Ja, det kan vi godt. Det er ikke, det er, altså prøv at se det her. Skal vi snakke om Sofies tennis outfit? Jamen det er fordi hun har været til event i dag, drengen. Med, hvad fanden er det, det hedder? Luca? Ativo. Ativo. Jeg ved ikke om, Jeg tror bare, det hedder lu.ka. Hun har været til det her event i dag, chat. Sådan noget her træning noget. Og det var bare mega Det er, hun har været, bro, hun har oprigtigt været til pilates, ikke chat? Og så kommer hun hjem og siger, kan du ikke se, hvor stærk jeg er blevet? Skat, det gør du da også, når du har trænet, så skal jeg lige have dig mærke din store mulighed. Det er sgu da klart, fordi jeg er stærk. Det er også stærk. Du har siddet og mediteret, bro. Hey, Sønderjys. Jeg har bare lyst til at snakke lort. Jeg har lyst til at snakke lort til alle i dag. Det er fordi, jeg har været 4 års jubilæum, og det får mig bare til at indse, hvor f***ing lidt jeg har lavet lid. Skal du med til Belgien og se Formel 1 med Max Verstappen? Han spurgte mig godt, men jeg magtede sgu ikke, bror. Crazy J. Gamer Dude er på hans liderlige ting right now. Jamen, bro. J. Gamer Dude, han er bare en fornøjelse in general. Nej, nu bliver han glad lige pludselig. Kom nu! Nej, jeg gider ikke, du snakker jo ned om. Nej, jeg gør ikke. Jeg kan sagtens smøre dig på kameraet. Jeg er ligeglad, okay, bror. Okay, så gør det. Ah! Min overbo, de er ude og rejse lige nu, så jeg kan også råbe så højt, jeg vil. Alle fucking led. Hey, Sønder, du er meget sjov. Tak for det, William the Goat. Hey, Sønder, jeg synes, du er en verdensklasse streamer. Du er en meget god person. Jeg elsker selv at drikke Red Bull, og Sofie er sjov. Det er da den mest betalte besked, jeg nogensinde har set. Det lyder da som dit liv. Det brænder ud i køkkenet. Så må du heller ikke gå ud, fordi det er så hot. Hvad hedder det? Helt god energi i dag. Jeg er virkelig godt energidreng. Jeg har brugt hele dagen i går på at lave noget andet, som også er vigtigt, som jeg snart kan afsløre. Det er så irriterende, når influencer siger det der. Jeg har lavet noget, men I må ikke vide, hvad det er. Det er så irriterende. Influencer? Skal du mig lige en influencer? Du er en influencer. Du kalder mig lige en influencer. Du er en influencer. Hvad vil du ellers kalde det til? Det tager i hvert fald lang tid, English og Spanish. Du bevæger dig. Du bevæger dig. Hvad betyder det? Jeg kender ikke det der meme. Tag ned på Nordhavn og få lidt sol, bro. Det er lortevejr udenfor. Ej, du skal spørge chatten, om de skal med ud senere. Ja, chat. Sofie, hun skulle drikke drinks med nogle af sine veninder senere. Er det noget, vi gerne vil med til? Få penge over. Det skulle være en ear stream. Nej, prøv lige hurtigt igen. 2 sekunder. Kan du løbe det på igen? Hvad fanden? Hvad hedder det overhovedet? Ear stream. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Du kan du livestream derfra. Igen. Livestream derfra. Igen. Livestream derfra. Ikke senior Savannah igen. Jo, det er senior Savannah. Bro, hun drikker drinks hver dag med sin TikTok-veninder, mand. Det gjorde hun fandme ikke. Hun ligger her hjemme og rødner hver dag. Ligger i... Hold lige op, skat. Ej, så han kiggede under på dig. Det skulle sgu da klart, når jeg råber op i min lejlighed. Jeg ligger ikke og rådner. Jeg har været på ferie i 2 uger. Altså, hvad mener du? Fuck nu af med de TikTok'er. Vi er et andet niveau. Hvem skriver det? Jeg skriver LPBO. Hvem sagde det? LPBO. Hvem? LPBO. Men forstår du den ikke, hvem? Jeg forstår godt, hvem for helvede. Altså, du har fået storhedsvanvid efter speedstreamen. Hvad har du at sige til ham? Det har han altid haft. Alright. Men han har også noget at have det i. Hvorfor er det? Fordi du er sej. Hvorfor er det? Fordi du snakker med at gøre dine ting. Snakker med at gøre mine ting? Du er jo lidt sej. Det hvorfor du er det? Hvorfor er det? Fordi du kører den godt. Tag nu bare komplimentet, B. Det gør jeg, bro. Storhedsvanvid. Ærligt, storhedsvanvid. Altså, bro, du er ikke en fucking fe. Stop. Du er ikke en fe. Stå stille. Altså. Jeg får spat, chat. Sofie, kom her igen. Undskyld, skat. Amen altså. Skat. For helvede, bro. Jeg elsker dig. Sofie,
Jeg vil gerne med ud og få drinks. Skal for helvede, mand. Bro, lad nu være. Ej, altså, come on. Altså, come on. Ja, ja, jeg ved godt, du har fået en nederdel. Sofie, hvis du ikke kommer her lige nu, så sender den ring og køber retur. Åh, oh, fuck, man. Alle spammer ellers. Skat? Hvad skal vi lave i aften? Skat, hvad skal vi lave sammen i aften? Elsker du mig? Ja. Okay, så du er ikke sur? Jeg sur. Fordi du elsker mig. Tak, jeg elsker dig. Hun er ikke sur, chat. Bro, alle jer, der spammer Erik, I har ikke en kæreste. I kommer til at være jomfru resten af livet, så shut up, legit. Okay? Er det en iglo-trøje i baggrunden? Det er det her faktisk, det er det. W-sofa i aften. Crazy, hvor godt du har det. Jamen, det har jeg, bro. Who invited this guy? Hvad mener du, bro? Det er sgu da færdigt. Det er sgu da valde ting, altså. Folk gik rundt. Folk sad, altså... Skalle, altså... Du er sej, fordi du sætter dig noget for at opnå du det respekt. Svær, du ikke blev bange, da vagten sagde, at folk bag speed skulle gå væk. Nej, sgu da, bro. De vidste godt, jeg var en del af holdet.